Hej og hjertelig velkommen til afsnit 7, som bliver et jobsøgningsafsnit. Hvor langt det bliver, det ved jeg på nuværende tidspunkt overhovedet ikke noget om. Men vi søger jobs rundt omkring i verden. Jeg går altså på ferie, og så søger jeg bare en masse, fordi jeg tror ikke, jeg har tid til at være kredsen på nogen som helst måder. Og jeg vil så sige, at jeg har én ting. Og det... nu har jeg fået et job. Nå. Jeg er kredsen på et punkt. Det er, at jeg vil ikke til Sverige. Det er et overstået kapitel for mig. Jeg kan simpelthen ikke overskue, at skal til Sverige igen. Og så har jeg søgt forskelligt. Og nu har jeg faktisk fået... Jeg har lige fået et jobtilbud nu. Fra Newtown i Wales. Og... så kan man jo tænke, Newtown, det lyder mig nok kedeligt. Men det er faktisk en... jeg tror faktisk, det vil være en ret god mulighed for mig. Det ligger om 8 ligaen. Og der er ikke langt ned til nedrykning. Der er ikke langt til at kunne blande sig på toppen. Der er masser af kampe endnu. De skal spille... Nu skal jeg se... Det var hvordan der 32 kampe og en deles ligesom den danske liga i to og mesterskab og playoff må det være. Og lige nu er der bare ikke andre hold der lige som jeg lige tænker kunne være en mulighed for mig. Og plus det er en din bedste række. Der er en række nedenunder, det vil sige, at vi faktisk godt kan rykke ned med dem, hvis du det vil. Hvis det er for muligheden for. De har en femårsplan, der hedder at være konkurrencedygtig i Conference League om 5 år. Det er måske lige optimistisk nok. I første omgang tror jeg bare, det handler om, at vi skal op i toppen. Den øverste halvdel af rækken. Og jeg skal så lige se, for jeg synes, den ser lidt spøjs ud. Ja, det må være den. Altså, vi skal mesterskabskonference. Det er top 6. Det kan vi godt nå. Hvis målet er top 6, så har vi faktisk en okay mulighed. Men jeg er med 8. Vi har 6 point op til top 6. Og vi har 9 kampe tilbage. Det kan godt nok ende i mange... overvej den stadigvæk. Jeg ved ikke, om vi finder noget bedre. Det tror jeg ikke, vi gør. Det er stadig med i pokalturneringen. Det er jo også fint. Men nu har jeg prøvet at være i Wales før med Football Manager og TNS, The New Saints. De er et monster af en klub. Altså, det er bare mesterskabsklubben over alle mesterskabsklubber i den her. Men okay, altså... jeg synes, den er svær. Jeg ved det ikke. Jeg vil lige nok gerne have været til Danmark. En af de lave rækker i Danmark. Men igen, der er nok lidt mere mulighed i det her. Vi starter forhandlinger. Jeg kunne altså godt tænke. Og igen, så får vi sådan en kort kontrakt. Jeg ved bare, det bliver noget træls noget.
det kan i hvert fald blive noget træls noget af det her. Vi gør det. Vi gør det. New town, here we come. Gammel traditionsklub, 1875. Det er godt nok, det er gammel for en klub. Nu er vi her. Bum bum bum. Jeg tror umiddelbart, nu ser jeg lige på stjernerne herover. Jeg ved godt, at der er nogen, der siger virkelig ringe ud. Og det er det højst sandsynligt også. Men man skal heller ikke tro, at niveauet er højt i den her. Fordi det er det bestemt heller ikke. Der er ikke langt fra at få gode stjerner i det her spil. Når man er i de lave rækker. Der er forskellen ikke så stor. Det har jeg også sagt før. De har nogle okay talenter. Der er nogen, der er på vej opad. Vi mangler måske lidt. Der er en her, der er David Rose, 46, flytter. Spiller manager. Ej, nu 19 manager. Okay. Mm-hmm. Craig Williams, han er også gammel. Alfred Jones. Midterforsvar har vi 3. 3 venstre, 2 venstre backs. Der er ikke en stor forskel på de to. Midtbanen. Den er også meget tynd. Så har vi masser af venstre kant. Det er noget defensiv wing. Vi kan også spille backs. Vi kan også spille central midtbanespiller. Spiller det hele. Så er ham her, han er leder. Ligner ham, vi så på før, var det? Det var nok Nathan Craig. Så er der Louis Robles. Venstre midtbanespiller. Der er som højre. Han kan også spille angriber. Så har vi lejet den spiller. Okay, den er god. Han er nok vores bedste. En af vores bedste spillere. Her er det. Ja, ja. Silla Ismaili. Han synes jeg, jeg hørte om før. Han har sådan en vanvittig karriere. Og så er der Aaron Williams. Ja. Der er der lidt at arbejde med her. Altså ikke det... Kommer også snart transfervindue, hvor man kunne hente en spiller og skille til af med lidt. Der er i hvert fald nogle spillere, der skal væk. Og vi skal stille med nogle unge U19 spillere på bænken. Og han er 16. Jeg ved godt, at han er ung, men det er fint. Så kan vi have ham på bænken. Og hvor lang tid er der til, der er et eventuelt... Okay, vi når faktisk stort set ikke noget transfervindue, før vi skal i... Før det bliver afgjort, om vi skal den ene vej eller den anden vej i oprykning eller nedryknings- eller mesterskabsslutspillet. Men jeg tænker, vi skal satse på det der mesterskabsslutspil. Det skal vi. Og så spørgsmålet, om man kan... Der er fuldstændig lukket her, tænkte nok. Om der er nogle regler i forhold til at kunne hente nogle spillere på fri transfer. Det er der jo nogle gange i de her spil, at der er nogle ligaer, de har åbent for, at man kan hente nogle spillere på fri transfer. Nej, det ser ikke sådan ud.
Nej. Det er der ikke. Okay. Men så er vi her. Vi skal lave en taktik. Jeg tænker, vi skal ud i noget af det der... ja, det skal jeg lige have fundet ud af, hvad vi skal ud i. Jeg tænker faktisk lige... Det var faktisk lige den, jeg tænkte på. Noget af det her. Men jeg ved ikke, om har vi nogen, der kan spille defensiv med et band. Og der er faktisk et par stykker. Central. Felt til felt. Altså, vi har nogen, der kan gå ind og spille den her. Angriber. Aaron Reynolds, hvad er hans bedste? Det er et spørgsmål, om man skal bare få nogle indlæg ind til ham. Nå, det skal jeg lige pusle lidt mere med. Ja. Jeg tænker, at vi... ja, det ved jeg næsten ikke. Skal vi prøve at spille en kamp? Vi har mod Airbus UK. Det er vel en af dem, der gør sidst. Det er det. Så giver det os i hvert fald en fornemmelse af, hvor er vi henne i det her. Jeg tror lige, at jeg laver nogle fine justeringer på taktikken. Kigger lige klubben ind igennem. Spiller vi en kamp, og så næste afsnit, der skal vi ud og se, hvor ligger Newtown henne i Wales. Og hvad for stadion spiller det på, og så videre, så videre. Det tænker jeg, det bliver først næste afsnit. Nu, jeg har fiflet lidt med taktikværk, og så tænker jeg, vi skal spille mod Airbus UK. Så er det ved at være tid til første kamp. Jeg er ved at lege lidt med taktik. Og jeg tænker, vi kører den her. En 4-3-3. Der er rigtig mange spillere, der overhovedet ikke kan spille sammen, åbenbart. De kan ikke finde ud af at spille sammen. Helt min trikkerne på midten der, de kan slet ikke holde hinanden ud, åbenbart. Midterforsvaret kan heller ikke. Hele højresiden kan heller ikke. Så det er jeg lidt spændt på, hvordan det kommer til at give sig til udtryk, fordi jeg synes da... det der... Vi skal ligesom lægge det bag sig nu. Nu må vi se at komme videre. Jeg er spændt på, om hvordan jeg står i forhold til kampen mod Airbus, fordi Airbus, de ligger i bunden, og vi ligger nummer 8. Og hvis vi skal op og kæmpe med op i toppen, så skal vi have en sejr i den her kamp. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Længere den simpelthen ikke. Så det er jeg lidt spændt på. Hvordan det spiller sådan. Jeg kunne godt have tænkt mig, at der var lidt mere bredden. Jeg tror, jeg mangler en angriber. Men det kunne være dejligt, hvis vi kunne få en... Altså, hvis vi bare kunne få en... Et transfervindue. Hvor vi faktisk kan handle lidt. Jeg så, at økonomien var rigtig god. 5 millioner på bunden. Så, eller 5,9 faktisk. Så de har penge, den her klub. De har faktisk lidt penge at gøre med. Og 5 millioner i walisisk fodbold, det tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk, det er okay. Nu motiverer vi dem. Holder det højt. Og så skal vi... Op og vinde. Og for at spille, vi spiller rød. Kom så. Seriøs. Aaron Williams. Kom så. Den skulle være inde, den der, mand. Den skulle være inde. Den er så godt spillet. Jeg tror lige, det var blot sådan noget der. Altså, lige om bare så dominerer vi da forholdsvis kampen. Det er godt. Aaron Williams. Hvad siger man da? To store chancer. Dem skal han sætte ind, dem der.
opmuntrer vi holdet. Kom så, drenge. Nu skal den være der. Craig. Sådan. Det er godt. Ind med den. Ind med den. Åh! Det var ufatteligt. Og spiller faktisk en god kamp, synes jeg. Ser okay ud. Jeg trænger sådan til sejr. Efter det der forfærdelige virvare, der var i. Sådan, mand. Aaron Williams. 6. sæsonmål. Efter det virvare, der var i Herstadens. Så har jeg brug for noget opmuntring nu. Den top 7 skal vi have. Eller top 6. Så vi kan udvikle på det her. Ja. Kommer lidt mere stille og roligt. Åh, jeg er træt. Fik også at vide, at han skulle vi passe på, fordi han var en... Han var træt. Han spillede rigtig mange kampe, tror jeg. Så vi skal passe på ham. Og det værste er, at vi har ikke noget, at spille, altså, at spille ind med i den her kamp, jeg synes jeg. Altså, vi har ikke nogen gode udskiftninger. Så det er... Det er lidt skidt. Tag ham den unge ind. Prøv ham. Se hvordan det går. Roberts ligger lige over. Der er ikke nogen der følger op. Williams. Walker. Hughes. Oven. Oh. Mbande. Eller hvad han hedder. Mbobbe. Eller jeg ved ikke lige hvad det var. Nå. Jeg må ikke score på sådan en der. Sådan. Vi vinder. Det er vigtigt. God sejr for os. God sejr for os, mand. Sådan. Åh. Ja, ja. Det var egentlig okay. Vi vinder. Vi vinder en kamp. Det er dejligt. Det er dejligt endelig at vinde igen. Det har jeg sådan savnet lidt. Næste kamp, det bliver i pokalen. Altså Flint Town på anden pladsen. Dem tager vi i næste afsnit. Og så siger vi bare velkommen til Newtown. Det bliver spændende at se, om vi kan udvikle os, og hvordan hvor vi ender henne i fremtiden. Jeg tænker, det er et godt sted for det her. Det er et rigtig godt sted. Der er noget at arbejde på. Og der er faktisk en god bund i forhold til herstadens. Det var lidt dumt til at gå galt. Nå, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med her i afsnit 7. Næste gang, så er det pokalturnering, og det er bare spændende. Tusind tak for nu, kan jeg godt. Hej hej.